Velkommen til dagens event, hvor vi har fornøjelsen af at præsentere Window Master. Til at hjælpe os igennem dagen er vi stærkt præsenteret af CFO Sten Sørensen og CEO Erik Bøjder. Dagens event vil dække halvårsrapporten, som I har sendt frisk ud den her morgen. Lidt svag vækst, men var vel også indikeret, at det havde været et lidt sværere halvår her i forbindelse med, at I justerede jeres guidance. Som altid, stiller meget gerne spørgsmål nede i boksen nedenunder. Gør det gerne igennem præsentationen, for jeg er det ikke lige ind over selve præsentationen, så lover jeg, at jeg skal få samlet op på alle spørgsmålene til jer eller sidst. Men for nu, så vil jeg overlade ordet til dig, Sten. Tak skal du have, Michael. Og som du egentlig også indikerer, så er... Så skal vi lige finde ud af, hvordan den skifter. Den kommer her. Altså, kan jeg skifte for dig? Sådan der, ja. Så er det her en konsekvens eller et resultat af den guidance, vi allerede kom tilbage med i maj måned. Der er som sådan ikke de helt store nyheder, andet end vi kan se, vi kommer lidt tættere på, hvordan anden halvår i 23 potentielt kan udvikle sig. Hvis vi tager vores oversigt, som vi plejer at vise, jamen så er igen, det her det er en konsekvens af den udmelding, vi kom tilbage i maj måned. Vi er ramt på to store elementer. Vi har en hovedsageligt en OEM-kunde, som er hårdt ramt, som blandt andet tapper ind i residential market, men også bliver ramt på andre markeder. Og det, der mangler vi en del ordre fra, samt vi også mangler revenue-omsætning fra. Det er den største element. Den anden element er det mere de makroøkonomiske ting. Og det vil sige, her taler vi de højere renter, den usikkerhed, der er i forbindelse med krigen i Ukraine, som påvirker byggebranchen. Det har vi også set hos andre større spillere i byggebranchen. Og der er vi ikke som sådan noget anderledes. Selvfølgelig er vi i et nichemarked, men der er det her makroeffekt, som gør, jamen entreprenører og byggepladser, de udskyder igangsættelser og forsøger også at nedbringe lager af byggematerialer. Og på det punkt er vi blevet ramt. Og det var hovedsageligt i, det vil sige, i Q1 af 23. Q2 har vist sådan en lidt pænere aktivitet. Og det er egentlig også noget, vi ser allerede ind i Q3. Vi har vores juli-regnskab allerede og ser ind i en pæn aktivitet den vej rundt. Men som sagt, der har været udskydelse af ordre, som er der, hvor aktiviteten den halter pt. Og så er der selve, så kan man sige, hvorfor med indtjeningen, hvorfor den halter også bagefter. Det er bund og grund et segment, en diskussion. Gennemførelsen af projekter havde vi forventet ville være sket i første halvår. Det var det så ikke i bund og grund af samme årsager. Og de her projektgennemførelser, det er der, hvor vi virkelig ser vores indtjening. Den bonger igennem, og det vil sige, det er der, hvor vi virkelig har en høj indtjening. Og den aktivitet ser vi vende retur i andet halvår 23. Og det matcher meget godt op med også, hvorfor vi har i 22 i gang sat vores nye strategi, Accelerate Core. Og det er netop for at tage mere ind i hele det her projektmarked. Lige kort omkring noget cashflow. Der er lidt besvindeligheder i det her halvårsregnskab. Arbejdskapitalen er relativt høj i det, vi normalt ser, og det er en ren og skær balance issue på datoen. Allerede her i juli måned er vi nede på nogle niveauer, hvor vi kan sige, hvor vi godt kan være vores arbejdskapital kendt. Det er lager, og det er også vores debitorer, som har betalt deres regninger fuldt ud. Så igen et fornuftigt cashflow allerede vil vi se i Q3. Jeg ved ikke, Erik, om du har nogle kommentarer til mere sådan den makroøkonomiske vinkel fra kunder og den slags. Jo, men jeg vil bare lige pointere lidt omkring det her med, hvad vi så her i første del af året. Og det er jo klart, at den her rente, man kan sige renten, den, siden vi også kom ud med vores Accelerate Core i sidste juni sidste år, ikke, så er der jo sket en markant ændring i renten i forhold til dengang. Den påvirkning, vi har på renten, det er jo selvfølgelig specifikt på
på residential området, som egentlig ikke er det vi beskæftiger os så meget med. Men vi så også, at det havde en effekt på, at der var projekter, som og det er jo det, vi arbejder jo rigtig meget i vores forretning med projekter til fremtiden, det siger specification. Og der så vi faktisk, at der var lidt et standstill, en afventning om, hvordan hvad kan man sige, renterne udviklede sig, for de blev ved med at stige. Derfor var der en vis tilbageholdenhed. Og jeg vil sige, der er vi faktisk tilbage igen med god aktivitet på specification, og det kan vi også se på vores opportunity pipeline, at den bliver ved med at vokse, både beløbsmæssigt, men så også antalsmæssigt. Så der er vi tilbage igen, men det er ligesom om, der har været en justering i markedet i den første del af året. Vi så blandt andet også den her, og det nævner Sten lidt til, det her med, at der var en del på grund af supply chain issues, det havde vi jo også selv, hvor vi skruede lagerne op selv, så har vores kunder jo også skruet op for lagerne, og de har så også reduceret deres lagre, så det var en justering. Der er vi tilbage igen i normal gænge nu her. Så alt peger i den, hvad kan man sige, den rigtige retning om, altså hvor vi er på vej hen, og vores accelerate core målsætning. Så hvis jeg ligesom skal prøve at tolke på det, du siger, Sten, jeg ved godt, du skal spekulere på markedet, så var det mere renteusikkerheden end renteniveauet, der var stopklodsen. Altså det var det her med, at folk ikke rigtig vidste, hvor ender det her henne, mere end at det er et niveau over 4 eller 5, eller hvad det er, som stopper, i, måske især i de segmenter, hvor I er i. Er det sådan, jeg skal forstå det? Og med hensyn til energirenoveringer, er de lige så rentefølsomme? Er det din vurdering, eller er der så god støtte til dem og nogle mulige låneordninger, at de måske også kunne være mindre rentefølsomme i fremtiden? Ja, jeg tror godt, og Erik, jeg tror, du kan supplere, men det er, har været stigningen eller udsvingen i renten, der har været det, der har påvirket usikkerheden. Når først man finder et niveau, jamen, så kan markedet som sådan godt absorbere det niveau, og så vil man indregne det i sine kalkyler. Men når du har en opadgående eller nedadgående trend, så er der jo bare usikkerhed, og så bremser folk naturligt op. Så det, og lige nu så begynder vi måske at se den her mere stabile, på et højt niveau, men mere stabilt det niveau. Ja. Ja. Og som det er jo også, nu har jeg lige sat den anden slide med vores orderindtægt, jamen det indikerer jo også, at vi tror og ser ind i, det er, at vi så bunden i Q1, og så allerede i Q2 begynder vores orderindtægt, og så og flytte på sig igen på vores egen del af beretningen, som vi siger, altså der, hvor vi holder vores OEM-key accounts ude. Dem er vi jo sådan lidt, dem har vi som sådan ikke sådan et tæt forhold til at kan påvirke deres omsætning. De er selvfølgelig ramt, og det rammer selvfølgelig også, men vi er mere fokuseret på, jamen, at vores pipeline og vores ordre intake på projektdel og på over the counter salg, at det kører på et fornuftigt niveau, og det er det, den her slide indikerer. Og billedet er, det er jo så bare egentlig forskudt lidt, når du her taler altså omsætning, men billedet er det samme, det er så bare forskudt, fordi det her har du så, hvornår er det, du får faktureret projekterne og den slags. Og så der vil vi så også forvente en pæn udvikling. Selvfølgelig ikke den vækst, som vi går og tror og håber på, men trods alt en udvikling, som er stabil. Og det er jo tilbage til vores guidance, det er det, der ligger til grund for den måde, vi guider på for 2023. En næste slide her er så vores EBITDAS og EBIT, som vi jo selvfølgelig ikke er sådan nødvendigvis glade for at se. Der ligger nogle beslutninger bag fra ledelse og principielt også bestyrelse, men i hvert fald ledelsen, hvor vi siger, vi har ikke været ude og ville skære en endnu værd i vores organisation, for vi siger, at det her det er stadigvæk et billede, der vi ser, og vi er optimister og tror på, at jamen, vi arbejder, vores organisation arbejder på ting ind i fremtiden. Det vil sige, det er specifikationsarbejde, det er lead-generering, det er ikke her og nu omsætning. Så altså vores organisation arbejder ikke på en omsætning i næste måned. Det er måske om et halvt år, om et år, to år, tre år i den dur. Så hvis man går ind og skærer forretningen til på organisationen, altså faste omkostninger, jamen så vil det betyde, at vi mister momentum på mellem- og lang sigt. Og det er i hvert fald
for nuværende en vigtig, vigtig ting, og det er jo det, der gør, at jamen, det koster sig lidt på resultatet for 23, som vi kigger ind i her. Ja. Har du nogle kommentarer, Erik, til? Nej, ikke yderligere, nej. Nej. Ja, og den sidste slide, vi har, det er jo egentlig, hvor vi fastholder, fordi vi har ikke set som sådan noget nyt. I maj måned valgte vi at tage de optimistiske briller på andet halvår, og det er jo så det, vi begynder at se effekten af, både i juni og egentlig her også i juli. Jamen, de ting underbygger vores, ja, at vi fastholder den her guidance på omsætning og på EBITDA. Og det er noget, vi genkender fra tidligere år, den her anden halvårseffekt. Og hvad det kommer af, det er stadigvæk lidt uklart for os. Men færdiggørelse af projekter, og hvor man færdigfakturerer og slutter et projekt, betyder bare, at indtjeningen på den del, jamen det er der, hvor virkelig indtjeningen den bonger igennem. Så der er selvfølgelig, der er et travlt andet halvår, men det er bestemt set før, og det er ikke noget, vi sådan, som sådan siger, at der skal ikke gøres noget ekstraordinært nødvendigvis for at nå den her guidance. Det er noget, vi har set før. Ja. Og så er der selvfølgelig tilbage til usikkerheden. Der er renter, der er igen det, vi de allerede har nævnt, at jamen, det er, der kan stadigvæk ske noget, men trods alt det, vi kigger ind i, og det, vi hører og ser, jamen, det er en vis stabilisering på usikkerhederne. Så. Perfekt. Og der er et spørgsmål herude, så lad os tage den her på guidance, ikke? Altså, du ved, sådan omsætningsmæssigt, så er I sådan cirka halv i mål, men det er jo langt fra på indtjening. Hvis jeg skal prøve at forstå dig, Sten, er det det, du siger, at der ligger en højere del af indtjeningen, når projektet er fuldt færdigt, altså når man smider de sidste 10% i projektet der, så kommer der en meget højere indtjening, der følger med den, du ved ikke nødvendigvis 10% af omsætningen, men indtjeningen er højere, og det er det, som I ligesom ser og har tidligere set, og det er egentlig derfor, at det er realistisk, at kan man ligesom sige, hvis I når jeres omsætning, så kan du sige, indtjeningen også følge med op i det leje, som I har guidet. Er det sådan, jeg skal forstå det, du siger, Sten? Ja, men helt, helt korrekt. Det er indtjeningen på vores projektforretning, som er, og den er mere intakt på det, vi har set tidligere. Så når vi har fakturering, og vi har færdiggørelse, og det vil sige, at man kan indtægtsføre de projekter, jamen så er det der, den bonger igennem på vores dækningsgrader. Og igen, det er set før. Der er ikke noget, jeg vil sige, der er ikke noget unormalt, hverken i byggebranchen generelt set, men heller ikke hos noget af det, vi har set i tidligere år. Så derfor er vi sådan relativt fortrystningsfulde på den vinkel. Ja, jamen det giver jo mening, at hvis der ligger en større del af indtjening på den sidste del, så kan man få hen noget meget mere indtjening på måske en mindre omsætning. Perfekt, så det er i hvert fald en af forklaringerne der. Ja, godt. Vi har som sådan ikke mere at... Nej, jamen at skal jeg ikke starte, skal vi ikke løbe nogle spørgsmål igennem? Der er et spørgsmål omkring komponentpriser, og hvordan det vil påvirke jeres indtjening i den kommende tid. Ikke? Altså, vi hører jo alle sammen, og jeg ved godt, at I ikke får det hele fra Kina af, men der bliver snakket deflation derude. Ikke? Altså, er det også noget, I ser på jeres altså, simpelthen faldende priser på de her komponenter, og hvordan vil det påvirke jer gående fremad? Men det vil jeg egentlig godt kommentere på, at det vi har set, det er selvfølgelig, at der ikke har været det her pres, som vi så tidligere, hvor vi måtte ud på et marked og så byde op og have nogle hvad kan man sige, meget hvad kan man sige, ekstra omkostninger ved at få tingene hjem. Lige nu ser vi, der er en lille smule stigning, men det har vi kalkuleret ind i vores priser. Og hvis vi kigger i vores forretning som sådan, det er jo kalkuleret ind i vores prissætning, især på vores projektforretninger og hvad kan man sige, over the counter, men jeg vil sige, på vores OEM-forretning, der handler det lidt efter, og det er noget, der er vi nødt til at justere priserne opadgående retning, og det kommer også til at ske her i anden halvår. Det er en absolut nødvendighed, fordi de aftaler, vi har på OEM, er længerevarende, og har været længerevarende gennem en tid, og vi har ikke set dem justere ret meget. Derfor vil de blive påvirket. Men vi ser jo selvfølgelig, at tingene er blevet nemmere, og det er jo også det med omkring transport og så videre. Vi kunne ikke give alt videre tidligere, men det ser egentlig noget bedre ud nu, end det gjorde tidligere.
Yes. Så er der et spørgsmål. Projekter, I byder på, er det udskydelser eller annulleringer, som præger det mest? Altså det her spørgsmål om, at om der kunne komme noget ketchup-effekt på et eller andet tidspunkt, eller at I også ser, at der simpelthen er annulleringer i de her makroøkonomiske miljøer? Der er, hvad kan man sige, der er lidt af hvert, sådan set. Ikke? Altså, det er faktisk lidt sjældent, at vi oplever, at vi taber projekter til, hvad kan man sige, konkurrenter. Det kan godt være, at man vælger nogle andre teknologier, men vi har set visse, altså udskydelser kan komme i to, eller der er to ting, der sker. Enten så er der nogen, der siger, det gør vi ikke det her, eller så skyder de det lidt. Men det vi har set mest af, det er, at der er en forskydning, fordi der var også tidligere, der var meget høje priser på byggematerialer lige pludselig, og det skulle så indkalkuleres i projekter. Og vi har faktisk set i USA, at nogle af projekterne har været nødt til at kigge på igen og kalkulere igen. Men vi har stadigvæk været inde, fordi man kan sige, at der er vi jo nok nogle af de eneste, der kan levere det her. Så der er nogle forskydninger, altså det er mest forskydninger, vi ser, ikke annulleringer. Og netop for måske lige at blive i USA, et billede derovre, altså som du ser derovre fra, altså du ved, nu begynder den her infrastruktur Act, som faktisk er rigtig blive udmøntet i USA, og der er en del snak omkring, at du ved, at de er ved at genopbygge den amerikanske industri i USA. Er det også noget, I ser, når I kigger ind i jeres projektpipeline og så videre, at nu begynder det måske faktisk at tage, altså, ja, hvad hedder det på dansk, ikke take off, men der begynder virkelig at ske noget derovre. Jo, men altså man kan sige, vi er jo en nicheindustri som sådan, ikke? Og vi er jo den eneste, der er jo ikke rigtig fabrikanter. Det vi laver i USA, det er alt sammen importeret, og vi er den eneste, der er, hvad kan man sige, i markedet i Nordamerika, og har vores egne, hvad kan man sige, salgsorganisationer, logistik setup og så videre. Så der har vi en klar komparativ fordel i forhold til vores konkurrenter fra Europa. Men det er jo stadigvæk et nyt marked, så vi er jo ude at forklare, altså vi kender jo ikke altså sådan en market share, og det kender man ikke rigtigt, fordi der er jo ikke det her, det er jo et marked, der er ved at blive opbygget, men hvis vi kigger på, hvor mange opportunities vi har i forhold til det samlede antal i virksomheden, så er der en stor andel deroverfra. Men vi ved også godt, at de her projekter, de kan tage, som vi plejer at kalde en gravid elefant, ikke? Og det er jo op til 22-24 måneder. Ja. Så det vi laver nu, det er jo det, der vil give noget, måske næste år eller året efter. Så der er det jo vigtigt, at vi kan være med i det her. Men vi ser det optimistisk på det. Altså jeg kan jo godt nævne, at næsten 25% af vores opportunity pipeline i antal, den kommer fra Nordamerika. Og det er bestemt ikke 25% af vores omsætning i dag. Så her ser vi nogle gode opportunities. Og jeg vil sige, de projekter, som vi har vundet her den sidste års tid, viser også, at vi er på vej i den rigtige retning. Og der vil komme endnu flere her over det næste halve år. Men de er jo først til levering i det nye år. Ikke? Og det skal man helt sikkert huske på, at det vi arbejder med, det er jo faktisk, en ting det er jo selvfølgelig at eksekvere projekter. Den anden det er jo også at lave lead-generering til fremtiden. Ikke? Så en stor del af vores, hvad kan man sige, omkostningsbase, fixed cost base, den bygger på fremtiden. Ikke? Og den bygger på, at vi skal kunne have succes i vores Accelerate Core-strategi. Ja. Og det er netop et spørgsmål her. I har fastholdt jeres langsigtede finansielle målsætninger. Kræver det et bedre miljø i byggebranchen og nå i mål med dem? Eller man kan også måske vende spørgsmålet om at sige, det kan vi ikke, det er vi ikke herover selv, så du ved, det sørger vi selv for ved at holde fastholde et højt tryk og så videre, at det er os selv, der skal sørge for, at det her det bliver leveret. Eller kræver det også lidt bedre konjunkturer ude i byggebranchen? Skal I have lidt medvind på cykelstien? Altså nu er vi jo en nicheindustri, ikke? Og så kan man sige, at vi etablerer jo markedet mere og mere, det bliver større og større, og vi ved jo også, at både på altså EU-mæssigt, på lovgivningsmæssigt og også i Nordamerika, at der sker meget inden for, hvad kan man sige, for bæredygtig byggeri. Så det taber vi fuldstændig ind i.
Derudover så taber vi også ind i det her med, at i vores accelerated core, med at vi er ude at tilbyde de her integrated offerings, hvor vi ikke kun bare sælger vores produkter, men det er også integrationen, og der kan også godt være en ydelse, der kommer med. Og det kan være noget CTS, det kan være noget VVS, der kommer med i den i projektet. Og det får vi også med, og det er også derfor, at vi er optimistiske på, at vi kan nå de mål, der er i accelerated core. Men jeg vil stille dig et spørgsmål, Michael. Hvad var renten den 1. juni 2022? Den var vel omkring 1%. Ja, og hvad er det nu? Den er omkring 4,3 for den 30-årige amerikanske, men ja. Hvis den 2-årige skal være en indikator, så skal det være, jamen jeg er helt enig. Men det var ikke nogen af os, der kunne regne med, og så kan man sige, det kommer jo nok også til at betyde noget i en justering her, vi ser. Men jeg vil sige, den fremtidige værdi af det, vi laver, den er stadigvæk fuldstændig intakt. Ja. Så der er et spørgsmål her. En del af det tabte salg, I ser hos den ene OEM-kunde, I nævner der, er det også lagerjusteringer hos dem? I nævner selv, at lagerjusteringer er en del af, eller er det kunden, som mangler projekter? Jeg ved ikke, hvor dyb indsigt de har i dem, eller hvad er fornemmelsen? At noget af det her, det er også dem, der bringer lagerne ned for hos dem, altså hos OEM-kunden. Altså nu skal jeg jo passe på med at kommentere om hvad kan man sige, vores egne kunder. Men jeg ved jo, at de produkter, som er det, som vi leverer i OEM-ydelser, ikke kan sådan set bare købes hos en konkurrent. Så det er jeg ret sikker på. Det vi også ved, det er, at der har været en justering på lager. Det gjorde de allerede sidste år. Men det vi ser nu, det er markedsmæssigt forhold for vores kunde, der gør, at der ikke bliver købt. Okay, yes. Og så et spørgsmål. Hvor meget af det her års guidance er allerede dækket af ordrebogen? Altså jeres anden halvår. I har selv nævnt, at I har set et rimelig positivt juni-juli. Så jeg ved ikke, om I er villige til at sætte tal på det, Sten eller Erik. Jeg tror, du tager den, Sten. Ja, men man kan jo vende tilbage, hvis man tager vores ordreindtæk 12 måneders rullende. Jamen, der hedder den lige pt. 241 millioner. Og så der har du egentlig svaret lidt, at jamen, der er jo i bund og grund dækket pænt ind. Og det er fordi, det vedrører både vores serviceforretning, som er en ongoing, og den dækker 20-25% af vores omsætning. Og så har du vores projekter, som vi også ved. Så i bund og grund, det er jo... Og så har vi jo over the counter salget, men det er jo kun et spørgsmål om forskydninger i projekter, der i bund og grund kan flytte den her omsætning. Resten ligger ret stabilt. Så ligesom andre større virksomheder, der har meget projektforretning, så er det for projektforretningen, der er usikkerheden. Og den er vi meget lidt herover, desværre. Ja. Men måske også lige kommentere lidt på det her, fordi i vores Accelerate Core strategi, så snakker vi også meget om det her faster turnover, som også er en strategisk målsætning og kun det noget mere, fordi meget af det, vi laver, det er mere langsigtet. Og det vi oplevede også sidste år, det var jo, der var jo faktisk nogle projekter, som vi ikke kendte, da vi stod og forudsagde resten af året. Men det kommer ovenpå. Og det er nogle af de ting, det ved vi ikke, fordi vi ser også nogle gange, der er nogle kommuner eller virksomheder, der skal bruge et budget inden for, hvad kan man sige, for deres renovering af ejendomme. Det er især renovering af ejendommen, vi ser, at de lige pludselig kommer og skal nå at bruge dem inden året er omme. Og det så vi sidste år, det så vi også året før, og det håber vi også, men vi har ikke indkalkuleret det. Okay. Og det sidste spørgsmål, det er sådan lidt, I har også snakket lidt omkring, at der kommer på et eller andet tidspunkt i cyklusen, og I vil begynde at sætte lidt mere på det, og faktisk udskifte nogle af jeres ældre produkter, men med nogle, der er mere tidsvarende, nogle, der er mere opdateret teknologiske. Sådan en følelse af, om det er kommet i gang, eller om, du ved, hvordan markedet er taget imod det, eller om, fordi det er vel sådan et eller andet, som du ved, det kan der måske være en hurtigere beslutningsproces på, fordi man jo vælger at skal skifte noget ud, som ikke skal indarbejdes i en bygning, men
jo som principielt bare skal have med at opdateres til noget, som er mere moderne og bedre. Jamen det er helt korrekt, fordi det er blandt andet også noget af det, vi er meget fokuseret på, det er refurbishment. Og har vi jo eksisteret i, vi er jo ikke en virksomhed, der lige har startet for et par år siden. Vi har eksisteret i 33 år, og jeg har så kun været med i 7 år af dem. Der ser vi jo nu, at vi begynder at lave refurbishment af de tidligere projekter, vi har lavet. Men vi ser sandelig også, at vi er ude og kigge på, hvor der er anlæg fra nogle konkurrenter, der måske har et system, der ikke er så optimalt som vores. At vi også udskifter hele systemer der. Så det er klart. Og det er en ting, jeg vil sige her, det er jo, at det er jo nok noget af det, vi kommer til at se meget mere af, når vi going forward. Også fordi i de her EU ikke sige regler, men guidance om, at man skal renovere næsten 2-3% af bygningsmassen i offentlige bygninger, i stedet for 1% som normalt. Det vil også drive en større renoveringsbølge. Også fordi det er mere bæredygtigt at gøre det på den måde, så der er ikke så meget embedded carbon i tingene. Det vil også drive vores forretning going forward. Ja, for jeg tænker, du ved, at enten så kan man jo have, så kan der, altså mange bygninger har vel det her alene på grund af brandmyndighederne. Det er jo også en del af jeres forretning, ikke? Altså du ved, og er det så nemmere at pushe sig ind og så sige, jamen, det her det skal alligevel udskiftes, men nu kan vi også udskifte med noget, der måske kan via jeres intelligens sænke jeres energiforbrug. Og jeg tænker, fordi så skal man jo ikke i gang med at lave store bygningsom, altså rekonstruktioner for at bygge det ind. Så er det også noget, som ligesom kan booste jeres salg? Ja, men nu taler vi lidt om to forskellige ting, men, okay. Men de converger. Altså, vi har jo brandventilation, som er noget, der er lovgivning på, hvor alle bygninger, der er visse regler for, hvordan den skal laves, brandventilationen skal laves. At der er et reglement for det, og det er også ret stringent om, hvordan det er, og de forskellige i rundt omkring i markederne, men der er jo en EU-lovgivning, som de fleste forholder sig til. Ja. Den kører vi, og den har vi på plads, men der, hvor vi virkelig ser vores opportunities, det er jo, når vi taler om naturlig ventilation. Begge ting bruger motorer og styrebokse, og nogle gange skal de være adskilt, fordi det siger noget af lovgivningen. Men vi ser, at der er en convergence for, at, og det er noget, vi gør, det er, vi har jo faktisk lagt noget af den software ind, der hører til naturlig ventilation, ind i vores styrebokser på brandventilation, således man kan udnytte sin brandventilation til også at lave naturlig ventilation. Jamen, så blev jeg lige taget i skole om, at det skulle være to forskellige. Tak skal du have, Erik, og tak til dig, Sten, for at tage os igennem jeres halvårsregnskab og svare på spørgsmål. Må alle have en god dag. Tak for det. Hej.